I dag er en af de her dage her igen, hvor man har sådan en en rigtig pist øv energi. Altså det kan jeg bare sige. Altså, og det er selvfølgelig noget, der kommer indenfra. En anden energistrømning, som man nok bare skal lade passere. Jeg synes ikke kun, man kan ikke kun tænke positivt hele tiden. Når man virkelig mærker en gammel traume, smerte, PTSD, alle mulige ting, man har taget på sig, og ting, man selv har gjort, mindreværdskomplekser, andre menneskers lortenergi, for at sige det rent ud. Altså en rigtig lortenergi, og den måde, andre folk bare kan behandle en på, og bruge en som seksuelt objekt, eller tro, at man kan spørge mig, eller behandle mig på en måde, som man ikke engang selv vil finde sig i ved behandlet. Jeg har ikke særlig meget med rigtig mange mennesker at gøre, og det passer mig rigtig fint, fordi det her det er en fucked up lorteverden, og folk må selv rydde op inde i sig selv til at blive bedre mennesker, altså, og til at rumme og inkludere hinanden noget bedre. Og det gælder for de fleste mennesker, uanset om det er dansker eller udlænding. Altså, de mennesker, der så har en betydning, det er jo så også det, man husker. Det er jo det, man sætter kæmpe, kæmpe stor pris på. Dem, der netop rummer sådan en som mig, og rummer andre mennesker, behandler andre mennesker ordentligt og værdigt. Men den følelse, jeg har inde i, som er meget sådan en trigger af gamle traumer, barndom, af mulige ting, der ligesom er slået fejl, som kommer rigtig meget på stadigvæk. Altså meget, meget smertefuldt og et betændt område, noget som jeg ikke er stolt af, men altså nogle andre ting, som for det meste så rummer jeg, der siger, ja, der skete det, der sket. Altså shit happens, og det er virkelig, som det er. Altså, jeg kan ikke gøre så meget til og fra, jeg har fået en læring med, men jeg synes også bare, at den her tid her, altså hvor meget mening det giver, det ved jeg ikke. Men det der med hele tiden skulle gå på arbejde, det er fucking hårdt at være hernede på jorden i fysisk krop. Det er fucking hårdt med alle de forventninger og krav. Og jeg har bare lyst til at sætte min lysboble op, hvad er mit safe space, og så sige fuck til alle andre. Altså fuck, hvad I tænker, mener, føler. Fuck alle jer sammen, hvad det er, I kræver og forventer af mig. I skal ikke kræve forventen skid af mig, så skal jeg nok være med at kræve og forvente en skid af jer. Altså sådan må det bare være, og så lad mig fucking være de dage, når jeg har behov for det. Være sammen med mig, når jeg har lyst til det, når I har lyst til det. Lad os finde nogle tidspunkter, tage ud i skoven, tage ud her musik, køre go-kart, hvad ved jeg, tage ud og cykle en tur. Det kan være så meget, tage ud i svømmehallen, som jeg var med min gode veninde. Altså det var rigtig fedt. Men altså du ved, alle de der positive momenter, det er det, man skal huske på. Men altså jeg trænger også bare til en verden, hvor vi ikke skal gå på arbejde, hvor jeg kan leve som en græker, og hvor der ikke sidder sådan en syg elite, som slet ikke burde eksistere, altså på jorden. Altså, og ja, det mener jeg. Jeg mener ikke, at psykopaterne er narcissister, burde kunne trække vejret på jorden, medmindre de omvender sig fuldstændig til lysets side. Det mener jeg ikke. Altså, det kræver en god gammeldags kinesisk genopdragelses lejr med empati, kursus og simpelthen disciplin, og simpelthen lærerens og rumme andre mennesker, altså være imødekommende, rummende, støttende. Det kan godt være, at man ikke forstår alting, også med folk, der tænker anderledes, er anderledes, men altså, vi skal kunne rumme alle mennesker. Vi skal rumme, at folk ser anderledes ud, tror på noget andet, har andre planer, visioner, idéer, træder uden for normerne i forhold til det at være dreng og pige, mand og kvinde. Jeg tænker både i forhold til tøjstil, jeg tænker i forhold til farvevalg, jeg tænker i forhold til, hvem man elsker. Altså, jeg tænker i forhold til, i forhold til det hele. Altså, vi skal simpelthen have stoppet fobier og sådan ting. Og jeg synes sådan set, at man har ændret mange ting, altså, på en måde så ind i sig selv, ikke? Men det er åbenbart ikke altid, det er nok. Og der er bare kæmpe modstand på, åbenbart befolkningen er blevet pisse bange for at vælge kærlighed til, tryghed, tillid til. De er bange for medmenneskelig empati. De er bange for at turde stå ved, hvem de er, og turde udleve deres drømme og potentialer, så længe man ikke skader andre mennesker, dyr eller naturen. Det er ligesom det, der er det udgangspunktet. Altså, det er helt enig i. De ting, og så universets love som sådan. Men derudover er der ikke nogen begrænsninger. Der er ikke noget, der er ikke en synd i at være have en anden kulturbaggrund eller have en anden seksualitet, være fraskilt. Altså alle de der lorte religioner vi har, altså der er ikke nogen religioner som sådan, der er mere sande end nogen andre.
Og fordi alle religioner er et system, det er jo hele tiden, det er jo begrænset kærlighed, som om, som om Gud er sådan under fascistisk mand. Altså, hvor det hele tiden, nej, du skal gøre dig fortjent til sådan noget, for at kunne opnå en for eksempel lykke og sådan noget. Og det gælder også med det postmoderne samfund også, i forhold til at karriere mennesker og alt det der pis der. Og hvordan du kan blive fantastisk og perfekt, som såkaldt perfekt siger jeg, ikke? Som kvinde og som mand. Altså alle de der illusioner og sådan noget. Jeg tror, at den, der bedst kan skabe ens lykke, det er en selv. Man har det fulde ansvar selv. Og vi er bare nødt til at blive nogle flere mennesker. Altså, vi kan fucking ikke løfte den opgave selv her. Jeg ved godt, vi kommer med rigtig mange ned til jorden her, som ønsker empati, som er de her lightworkers, highly sensitive persons. Og det er også derfor, man bliver så utroligt fucking træt også fysisk. Fordi de fylder så meget, og hele den her verden her. Så derfor prøver jeg at trække mig fra verden. Jeg melder mig ud af den her verden her. Og ja, jeg har også meldt mig ud af fredskampen, fordi der er også rigtig mange mennesker der heller ikke har givet sig arbejde med deres ting. Dermed ikke sagt, at jeg er i mål. Altså, vi er aldrig i mål, men altså, der er ikke nogen af os, der er fucking perfekte. Men altså, jeg har bare behov for at være mig. Og jeg er faktisk lidt ligeglad med i gåsøjne at svigte folk. Jeg gør det ligesom ikke. Det er ikke min hensigt i hvert fald at svigte folk. Hvis folk har imod krav og forventninger til mig, eller jeg skal tage uddannelse, og imod pisse lort, eller jeg skal nå et bestemt økonomisk resultat, altså, og den der sindssyge husleje, der skal betales, som også frustrerer mig rigtig meget. Så det med at holde et økonomisk råderum, der er, hvad skal man spise, hvor skal jeg gå hen, hvad skal jeg bruge alle mine dage på, altså, så de der nedture der, hvor man føler det gamle, det der traume, det der barndomstraume med, har jeg fortjent det her? Der er sådan en lille stemme i baghovedet, som bare siger til mig nogle gange, har jeg virkelig fortjent det gode? Har jeg virkelig fortjent alt det, jeg allerede har opnået, og alle de ting, jeg gerne vil opnå? Altså sådan som rejser, ture, sidde med fødderne i noget vand, leve livet og ikke bare overleve livet. Altså, det er virkelig det, jeg mener. Altså, det hvad hedder det? Og så er der alt det med, kan jeg fortjene af kærligheden? Inderst inde ved jeg godt, at svaret det er ja. Og jeg vil gøre alt for at udfordre det her universet. Altså, universet er lige så meget inde i os selv. Altså, prøv at Gud er ikke en fascistisk mand, eller et eller andet panelråd, eller en galaktisk federation af nogle bestemte fascistiske mennesker. Altså, ved du hvad, de kan straffe mig med lederpisken og alt, hvad de vil. Jeg er fucking fløjtende ligeglad. De kan gøre lige, hvad de vil. Og nu ved jeg ikke, om videoen bliver censureret, men altså, fuck YouTube også, og Facebook og alle de her fascist-svin, der sidder over det hele. Det er sgu da et sygt job, og så have ligesom med efterretningstjenesterne og sidde og kontrollere folk i hovedet og i røv, fordi det er såkaldte sikkerhed, ikke? Ej, de her verdener her, alle de her dimensioner her, de skal bare løftes, og de her gamle verdener og den danske stat, jeg ser ikke folket. Altså, befolkningen er bare idioter, blevet gjort til idioter, men der er ikke noget galt i den danske befolkning eller kultur som sådan. Det er der ikke nogen mennesker. Der er ikke nogen mennesker, der er forkert på den. Vi har lige snakket om det, vi skal rumme hinanden osv. Og vi skal stoppe xenofobi, homofobi, transfobi, at børn ikke kan komme være noget andet end det, de er. Også at være aseksuel. Det kan være, at man ikke har lyst til at blive uddannet, men man har lyst til at danne sig selv indenfra. Tag en slapper, tag det med ro. Altså, det er det, vi har behov for, at sætte en finger i jorden og bearbejde vores traumer. Bearbejde alt det, der gør ondt. Kom videre og styrke os selv. Og så være sammen med de mennesker, der bare betyder noget for os. Og man skal ikke føle sig forpligtet. Fuck traditionerne. Fuck alt de her krav og forventninger. Jeg mener det virkelig i ramme alvor. Lad os bare tage den helt derud. Tag børn ud af skolen. Sig nej til uddannelse. Sig nej til økonomisk vækst. Og jeg hader systemmennesker. Eller jeg hader generelt ikke nogen. Jeg har svært ved at hade. Jeg har svært ved at være vred lang tid nok i gangen. Men jeg afskyr virkelig systemmennesker og alle dem, der kun er skabt her for at tækkes, altså følge en stat, det at skulle være dreng og pige på en bestemt måde, sociale medier, det at drikke sig fuld hele tiden i byen og være pissematerialistisk, eller det at følge en eller anden bestemt religion, uanset hvilken religion det er. Fordi der er som sådan ikke noget galt at have en religion, det er mere det der system religioner, jeg ikke kan lide. Og det er de alle sammen, og i alle religioner der er Gud bare sådan en paranoid, skizofren mand, altså, hvor det hele tiden er begrænset kærlighed, det er en falsk tryghed, det er det falske gode, det er en falsk måde at blive rummet på. Og så siger de, at Gud ser alt. Den kollektive energi ser i hvert fald alt. Og det er dit højere selv. Jeg vil sige, det er din egen inner gut feeling. Altså, du er Gud i dit eget univers. Altså, og så må folk tænke at gøre, hvad de vil. Altså, alt det her, den er verden med, hvor nogen er mere værd end andre, altså, det skal vi bare stoppe med. Så og ja, jeg mener fucking hver et eneste ord, at jeg siger. Nu det her, det er sådan en opsang igen her. Det har bare været sindssygt hårde energier her i går aftes og så også i dag her. Men derfor så hjælper det mig bare rigtig meget selvfølgelig at være i parken her.
Og ja. Så det, jeg vil bruge min tid på i dag her. Og nej, jeg har ikke taget ekstra arbejde og så videre der. Jeg har lyst til at leve som en græker, og jeg ser ikke nogen mening med, hvorfor helvede skal vi gå på arbejde hele tiden og være noget. Hvorfor skal vi hele tiden spille noget, hvor vi skal være noget for andre? Fordi så tror de, at vi er gode nok. Det er manipulation, det er at blende ind med andre. Altså, nej, lad os alle sammen skille os ud og være fucking ligeglade med, hvad andre tænker, føler og mener. Så længe vi ikke skader andre eller sover andre bevidst. Altså, og så også at kunne være ydmyg, kunne kigge ind af og se sin fejl. Og se, at ja, vi har alle sammen lavet fejl. Vi er ikke perfekte på nogen som helst måder. Men der er nogle ting, vi er gode til, og så andre ting, vi skal have en læring i og styrke i. Og det er okay at være sårbar. Det er godt at være sårbar og være gennemsigtig, transparent. Det er godt at kunne sige, hvad har jeg svært ved, hvad har jeg let ved, hvad fungerer for mig, hvad fungerer ikke for mig, hvad er fedt, hvad er ikke fedt, hvilke nogle ting har jeg lyst til at udforske, hvilke nogle ting har jeg ikke lyst til at udforske, osv. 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 Nå, men have det godt alle sammen. Mærk mine ord. Jeg mener det, jeg siger. Så håber vi skal tage godt imod videoen, og ellers er det bare ærgerligt. Hej herfra.